Velkommen til alle sammen til endnu en episode af Food Champions Recap video, hvor vi lige slapper af og får snakket om nogle ting. Og apropos ting, som jeg er rigtig dårlig til at lave de her sekvenser, hvor jeg lige prøver at lave noget transition, eller det fungerer slet ikke, men jeg gør det bare alligevel. Husk at gå ned i YouTube kommentarfeltet og stille en masse spørgsmål, så er I altså med i de her videoer. Hvis der er noget, I føler er interessant at tage op af emner, så skriv dem gerne ned i kommentarfeltet. Jeg har lige taget et enkelt spørgsmål med i dag, og ellers så har jeg været over på min Instagram og spørger der igen. Fordi jeg er på YouTube, I har slagget, det har dog også været jul. Og det har det jo, og jeg håber, I alle sammen har haft en sindssygt god jul. Det har været en anderledes jul for mig, jeg havde en rigtig god jul, men både min søster og min mor var blevet syg, hvilket gjorde, at jeg kun holdt jul, eller kun, men holdt jul med min mormor og morfar. Men jeg ved, der er nogen af jer, der har sat det ude alene juleaften, og det har jeg helvedes til over faktisk, at der er nogen, der har gjort det. Det er sgu ikke sjovt for nogen, men jeg håber, alle er kommet godt igennem det. Og ja, når vi når dertil, kommer ind i det gode nytår, fordi... god nytår. Kommer ind i et nyt år, fordi at næste recap video, der er vi jo faktisk i 2022. Det er faktisk lidt vildt at sige, men det bliver vildt. Og vi kommer nok også til at snakke lidt om det i den her video. Vi har jo 9 minutter igen at gå op med af gameplay. På en søndag aften blev det, at jeg starter med at spille VL klokken 11. Om søndag aften havde jeg kvalet mig til VL. Og det er på grund af jul og alt det her, at jeg simpelthen ikke har haft mere tid. Og så har der været noget julefrokost og lidt af hvert, der spillede ind. Så... ja, det var en halvstressende VL for mig, men som I kan se, så gjorde det faktisk udmærket, hvis man kigger under mit cam. 8-1, det var sgu en meget god rig, og vi snakker selvfølgelig til sidste video om, hvor jeg ender hen. Men lad os da bare lige komme ind til spørgsmålet, som jeg har taget med fra YouTube, som kommer fra Kalle Bavn, ja, som skriver, som er måske et ret relevant spørgsmål for nogen, I guess. På din gamle video har du haft briller på, og jeg tænker ikke, at det er en hemmelighed, at du kun har et ægte øje. Så jeg tænker på, om du har synproblemer med et rigtigt øje, eller om du har brillerne for at skjule glasholdet. Super godt spottet på en eller anden måde, fordi det er da noget, jeg selv har tænkt over. Men jeg har faktisk heller ikke et særligt godt syn på mit andet øje. Som i overhovedet, altså sådan, det er ikke fordi, jeg har kontaktlinser i jo, eller kontaktlins, og det er egentlig det, der gør, at jeg kan se det, og jeg ser virkelig ikke godt ellers. Det er ikke sådan helt galt, men det er galt. Hvad hedder det? Det hedder nærsynet. Jeg kan godt se ting tæt på, men ting langt fra kan jeg slet ikke se overhovedet, så jeg har kontaktlinser i. Og så apropos det med briller, jeg kan huske, da jeg stoppede med at gå med briller, og den første video, jeg lavede uden briller, som var min Fall Guys slash FIFA video på min kanal her, det var den første video, jeg lavede uden briller, der kunne jeg allerede se, da jeg sad og redigerede sådan, wow, det er lidt anderledes der, fordi det var som om, at det ene brilleting herover, det er lidt skjult øjet herover, så det skulle jeg lige vende mig til. Men ellers så det har ikke været hovedsageligt derfor, at jeg har gået med briller, at jeg sådan har kunne skjule det ekstra. Så det men ja, det kinder og kinder ikke, altså jeg kunne godt mærke, da jeg sådan lige står op og går med briller, sådan, man kunne lige pludselig måske se lidt mere tydeligt i nogle situationer, men det er stadig bare meget det samme, synes jeg. Det er ikke fordi, der er noget, der har ændret sig sådan helt vildt ved mig, men det er godt spottet og godt spørgsmål, synes jeg også, så tak for det. Nu går vi videre over til Instagram, hvor jeg kigger dem lidt igennem sådan hister her, og så prøver vi bare at tage en hel masse og se, om vi kan nå en hel masse, hvor Emil han spørger, hvordan det går mentalt, og hvad er status med flytningen? Ja, mentalt, der ser jeg jo meget frem til 2022. Jeg har jo nogle ting, jeg gerne vil have startet. Jeg har i morgen tirsdag, som er min sidste vagt op på mit arbejde hos min far. Så stopper jeg der, og så hedder det fuldtids YouTube derfra. Og mentalt, selvfølgelig, så har jeg sat nogle mål for 2022 i form af noget træning og lidt af hvert. Fordi jeg ved, hvis jeg kommer bedre i fysisk træning, så ved jeg, hvor meget mere overskud jeg får til at lave flere og flere videoer. Og lidt af hvert. Og status med flytningen er, at jamen, jeg har ikke fået flere tilbud i form af lejligheder, så... status er, at den er lidt blank lige nu, altså jeg vil stadig gerne flytte toren, så det er slet ikke det, men hvis jeg ikke får et ordentligt tilbud, og hvis jeg ikke får, altså jeg har skrevet op til 200 boliger nærmest, så jeg sidder jo egentlig bare og venter lidt, så det er egentlig bare den status. Så er der, lad os da bare lige scrolle lidt ned, Christian han spørger, har du tænkt dig at lave en ny serie nu, hvor Gidernes Jul og Mads Million Mission er færdig? Ja, mega godt spørgsmål. Jeg sidder lige nu sådan, prøver at brainstorme lidt, fordi... jeg gad egentlig godt at starte et eller andet helt nyt op. Det kunne være mega, mega fedt. Problemet er, at jeg ved ikke, om jeg kan finde på noget helt, helt nyt. Jeg prøver virkelig at brainstorme, men jeg vil gerne i gang med noget senest start januar med en eller anden serie. Og det håber jeg, at jeg kan komme. Jeg håber faktisk allerede om en uge eller to, vi er i gang med en eller anden ny serie. Og om det så bliver en gammel serie, noget terningsvej, noget vejen til Danmark, som jeg har lavet førhen. Et eller andet sådan noget, eller lignende. Jeg kan også godt starte en eller anden form for draft-serie. Jeg ved bare ikke lige, hvad det skal være.
Jeg har nogle masser af planer. Jeg har nogle masser af planer med YouTube. Jeg vil jo gerne igen sådan lige steppe lidt op. Jeg føler, jeg har haft en lidt uheldig december måned. Ikke sådan YouTube med, fordi når jeg faktisk har uploadet, har det været ganske fin visning, og I har stadig givet sindssygt god support. Men for mig selv, og hvad jeg sådan føler, at jeg selv kan lægge ud af content, så har det ikke været godt nok for mig. Og det har været på grund af min, ja, det sygdom og alt det der, som jeg har snakket om førhen. Så jeg ser frem til en ny måned, et nyt år går i gang, hvor det, ja, alt bare lige skal på plads igen efter en lidt rodet december måned fra min side af. Men planen er at komme i gang med en ny serie. Hvad det bliver endnu, det ved jeg ikke. Jeg håber, jeg kunne finde på noget helt nyt. Det kunne da være mega fedt. Det kunne også være sjovt at tage en gammel serie op igen. Who knows? Jeg skal nok give en opdatering. Lad mig høre, hvilke serier I egentlig gerne vil se derude. Er det noget, noget adventure? Er det noget, terningsvej? Er det noget draft? Er det noget? Kom med, I må meget gerne dele idéer i hvert fald, hvis det er. De har et eller andet bestemt, I gerne vil se mig lave. Så må jeg jo meget gerne skrive under kommentarfeltet. Der er også mange, der spørger med julegaver. Sådan, jeg har altid været sådan lidt, jeg deler ikke sådan super meget, hvad man får i julegaver. Jeg synes, det er sådan lidt, se mig, se hvad jeg har fået-agtigt. Men jeg kan da sige, at jeg ønsker mig en helvedes masse flyt hjemmefra ting. Og jeg fik også en helvedes masse flyt hjemmefra ting. Og det sparer jo selvfølgelig en del penge til, når jeg skal flytte hjemmefra. Så det er egentlig bare stående nu på mit værelse og er klar til, når jeg skal flytte hjemmefra. Så der sparer jeg en del penge allerede der. Så ja, og ellers så gider jeg egentlig ikke sige så meget andet. Så fik jeg nogle sko, kan jeg sige, og lidt af hver. Nogle rigtig meget, jamen så fik jeg noget tøj, og ja. Jeg gider ikke gå, som sagt, i detaljer, fordi det bliver sådan lidt, se mig, se hvad jeg har fået, og se hvor mange penge jeg har fået, bla bla bla. Sådan, jeg har fået gode gaver, synes jeg selv. Jeg har fået ting, jeg ønsker mig, så all good. Jeg er glad, og jeg håber også, I har fået nogle rigtig gode gaver. Joachim spørger, hvad fremtidsplanerne er i forhold til arbejde og content, og der kan jeg jo komme ind på det igen, at fra i morgen af, eller ja, i morgen har jeg sidste vagt op hos min far, og derfra af hedder det jo lidt fuldtid. Om jeg så allerede sådan går i gang på straight on fuldtid grinden her lige i slut december, det ved jeg ikke, det kan også godt være, at jeg lige trækker den til 3. januar, 2. januar, når vi er rundt på den anden side af nytår, men det er da plan, at nu er det virkelig nu, jeg skal teste mig selv, og jeg er mega spændt på den her tid, fordi jeg får jo selvfølgelig en masse tid, hvor jeg selv er chef for mig selv, og det er virkelig her, jeg kommer til at teste mig selv, hvor god sådan selvstændig jeg er, om jeg kan finde ud af det. Så det ser jeg mega meget frem til. Og contentmæssigt, jamen så er det jo egentlig bare at levere bedre content ud, opgradere mit content. Jeg kan jo godt lave flere collabs, jeg kan jo godt lave flere anderledes videoer, de sjove introer, som I har set mig gøre før i tiden, jeg vil gerne lave flere af dem. Jeg har nogle idéer, bare roligt. Nogle der spørger om nytårsforsæt, I kan jo gå ind og se den mukbang, jeg har lavet med JK Krause, så snakker vi lidt om det der. Men jeg har jo lidt et projekt i form af noget træning, fordi jeg rigtig gerne vil have mere overskud i hverdagen. Det er egentlig bare det, og så selvfølgelig se bedre ud, det er der ingen, der vil klage over overhovedet. Hvad var det mere? Nytårsforsæt? Altså jeg satte jo et mål om, at jeg gerne vil nå 40.000 subscribers inden FIFA 22 om, så det er vel nok en del af dem. Fortsæt med at gro på YouTube, se at det går fremad. Nytårsforsæt vil også være måske at flytte hjemmefra. Nytårsforsæt vil være, hvis jeg kunne flytte hjemmefra og leve af YouTube samtidig. Det vil være et kæmpe mål for mig. Men nu ser vi. Der er også nogen, der spørger, hvor jeg ser mig selv på YT om 5 år. Jeg synes, det er svært at sige lige nu. Jeg er sådan lidt i en fase, hvor sådan... Ja, jeg ved det faktisk ikke. Jeg ved ikke, hvor jeg ser mig selv på YouTube om 5 år. Jeg ved det også sådan, at jeg har lavet vlogging før, og jeg lavede den der en uge i mit liv på et tidspunkt, og den tog folk rigtig godt imod, og det kunne da godt være, at et nytårsforsæt også for mig i 2022 vil være at lave lidt mere IL-content måske, lave lidt flere små hygge-vlogs, fordi de er bare mega fede at se tilbage på, mega griner, og jeg får altid mega god support, når jeg laver det. Så det kunne være mega fedt at lave sådan noget. Og så står jeg altid den der base der, når man skal lægge det ud på main kanalen, som hedder FIFA Mat, eller skal lægge det ud på second kanalen, som hedder Mat. Men Mat, altså second kanalen, bliver også bare brugt til Football Manager. Så det er også bare sådan lidt, hvor skal man lægge det der IL-konsol ud, som man måske gerne vil prøve. Så det er måske også en af mine nytårsforsæt. Og så ved jeg faktisk ikke om der er flere ting. Der er så mange, der spørger om fremtidsplaner og lidt af hvert. Der er også en, der spørger mig, hvordan min december var. Den har faktisk været lort. Så ja, det der er jo ikke så meget at sige der, desværre. Men ja, fremtidsplaner er jo bare lige nu. Altså nu er jeg jo i gang med et sabbatår, mit første sabbatår efter gym. Så det er måske også et relevant nok spørgsmål at tage op her til sidst. Men jeg har ikke planer om at starte på noget til august allerede. Det kan jeg ikke lige forestille mig. Der er stadig lang tid til, dog. Men man skal vel allerede begynde at tænke over det allerede her i februar eller marts, hvis man skriver sig ind nogle steder.
Og jeg kan bare ikke lige se mig selv gøre det. Jeg tror i hvert fald, at min uge kommer til at tage et år mere. Nu glæder jeg mig til at ligesom få et godt run med fuldtid på YouTube og streaming. Og se, hvor jeg kan række det hen. Det bliver jo første gang, jeg sådan skal leve af det sådan rigtig fuldtid siden 2018. Hvor jeg havde det efter min, min folkeskole. Så havde jeg jo et sabbatår der. Som jeg blev bedre og blev mere produktiv. Jeg tror mere produktiv er også et nytårsforsæt for mig. Nu er der ikke mere gameplay, så det, jeg burde jo egentlig stoppe videoen her. Men det er i hvert fald også en af mine nytårsforsæt. Det er da klart at blive meget mere produktiv. Og udnytte ens tid så meget jeg kan. Og jeg er jo min egen chef fra i morgen af, tirsdag og onsdag. Jeg rører på test, og jeg glæder mig, og jeg ser frem til, at jeg synes, det er spændende tider, jeg går imod. Og nu glæder mig til at se, hvordan I tager imod det. Jeg håber selvfølgelig, at I er klar på at støtte op. I har givet sindssygt god support igennem hele 2021. Men det kan vi snakke om måske i næste recap-video, når vi går ind i 2022, eller en anden video. Hvis jeg laver en eller anden nytårsvideo, det ved jeg ikke, om jeg laver. Det kan godt være, at jeg laver det. I don't know. Nå, videoen er done. Jeg stoppede på 11 wins. Jeg var faktisk 11-2, så jeg gjorde det ret godt. Men klokken var 3 om natten. Jeg var simpelthen for smadret, og det har været jul. Og ja, så det blev 11 wins, og det giver en Team of the Week pakke, en 100k pakke lidt af hvert. Så decent nok. Weekend League i form af, at jeg ikke spillede helt færdigt. Vi tager det gerne all day, every day. Så kommer der sådan nye squad-billeder ud. I den her uge kan jeg allerede afsløre, at vi har fået et helt nyt hold. Det kunne måske også spotte lidt på gameplayet. Nu har jeg givet heller ikke gøre videoen længere. Jeg beklager rigtig, rigtig meget. Husk at smide et like, skønne mennesker, og subscribe, hvis I er nye. Håber, I går en rigtig fin uge i møde. Og så prøver til jer, der ser med her til sidst. Jeg håber selvfølgelig, alle generelt ved det. Brug for fanden sikkerhedsbriller. Og lad nu være med at overvurdere jeres egen confidence i forhold til fyrværkeri. Please, lov mig, I passer på jer selv. Og det mener jeg sådan dybt inderst inde. Ha' sikkerhedsbriller på. Alt andet, det der med at købe uden sikkerhedsbriller, det er ikke sejt. Det er intet. Tag nu bare tingene for en sikkerheds skyld. Lad være med at have fyrværkeri i hånden og tænd det. Læg det ned på fliser, og så tænd det derefter. Og gå væk fra det, og gå ikke tilbage til en fuser. Please, lyt til mig, når jeg siger det. Det vil gøre mig rigtig, rigtig glad og rigtig lettet. Ellers så håber jeg, at I kommer ind i et godt nytår. Og, jamen, jeg ved ikke. Ja, der kommer jo flere videoer inden nytår, så jeg ved ikke, hvorfor jeg siger alt det. Men det var bare lige for at sige det. Please, pas på jer selv. Og så ses vi selvfølgelig bare i næste video. Hej, hej.